Først og fremmest et kæmpe stort tillykke. Byen har fået en ny avis, og jeg har allerede fået tykket mig igennem den, og jeg må sige, at det er imponerende, det I har lavet. Jeg synes, det at tage fat på lige netop det her tema, omkring det at skabe, det at sætte noget i værk, det er rigtig godt set, fordi det er noget af det, som vi kan i Aarhus. Og jeg synes også, at det hele tilblivelsen af avisen, er et billede på noget af det, vi er rigtig dygtige til i Aarhus. Vi har en størrelse, hvor vi er store nok til at have ambitioner om at trykke en avis i 35.000 eksemplarer og få det stablet på benene, og også turde sende en deadline for, hvornår det skal være, så man bliver holdt til regnskab. Og samtidig så er vi små nok til, at vi kan gøre det her i et tæt samarbejde på kryds og tværs af de forskellige miljøer, vi har i byen. Og det synes jeg er en styrke, som vi både skal være stolte af, og som vi skal skamløst misbruge og bruge i alle mulige sammenhænge, fordi det gør, at vi kan skabe noget som det, jeg står med her i hånden, og det vi står i her, byen, som i virkeligheden er et eksempel på fuldstændig det samme. At når vi arbejder sammen, når vi tør bruge de kræfter, der er i byen, den energi, der er, så kan vi rent faktisk få noget op at stå, som er helt fantastisk, som giver nogle oplevelser og en viden, som vi ellers ikke ville have haft. Og det er ikke bare for sjov, og det er ikke bare for at skabe gode oplevelser. Iværksættermiljøet i Aarhus er sådan set en af hovedkræfterne i at skabe nye arbejdspladser. I en situation som den, vi står i lige i øjeblikket, der kommer vi meget let til at fokusere på nogle af de traditionelle industrier, som også har det svært og som har brug for fokus. Men i virkeligheden, så fortjener iværksættermiljøet i Aarhus mindst lige så meget opmærksomhed, fordi halvdelen af alle de nye arbejdspladser, der bliver skabt i Aarhus, de bliver skabt i når man laver en avis, eller når man laver en ny virksomhed, eller finder på en god idé, som skal føres ud i livet, fordi det skal være det produkt, som alle har brug for. Så vi har brug for iværksætter, vi har brug for at være rigtig dygtige til at skabe sammenhæng, skabe nye typer af samarbejder på kryds og tværs i vores by. Og det har I givet et fantastisk godt eksempel på. Det er faktisk lidt stolt over, som på byens vegne, at vi kan skabe rammerne for, og jeg er også glad for, at vi fra vores side har kunne bidrage en lille smule til at få det realiseret. Så held og lykke. Det står på side 1, at det her er first edition 2012, og det forpligter, fordi det giver kun mening, hvis der også kommer en second edition. Og Sander sagde til mig lige inden, at der er en iværksætterdag i uge 46, og det er da et udmærket mål at sætte sig for at se, om det ikke kan lade sig gøre at få lavet second edition af den her fantastiske avis, I har fået banket op. Tillykke med det, tillykke til Aarhus, og få den læst alle sammen, og giv den videre til venner og bekendte rundt omkring, den er værd at læse. Tillykke.